Vi kalder nu på alle de modløse, de trætte, de sløje og sløve, og de, hvis legemlige kraft og sundhed har svigtet. Og så vil vi begynde på dette opbygningsarbejde. Et stort skridts afstand mellem fødderne. Knæene strakte, rank dem og rejs dem. Bøj kroppen frem og ned og fat i begge smalben. Hold knæene strakte og træk nu kroppen så langt ned mod knæene som overhovedet muligt og følg efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Slip taget i benene. Før armene frem og op ud for ørerne. Rejs kroppen og stræk op mod loftet. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Før kroppen langt tilbage og pres de strakte arme ind til ørerne. Før nu armene ud ad nedad, og når armene har passeret skulderhøjden, bøjer de atter kroppen frem og ned og fatter på ny i smalbenene og trækker i de forkortede hasemuskler. Gentag nu denne dobbeltbevægelse selv i takt med deres åndedræt. Rejs kroppen op i det de ånder ind og bøjer helt tilbage og fuldfør indåndingen og fyr armene ud af ned, bøj frem igen i dybest mulig udånding. Fortsæt alene og hør. Jævn tilbagegang i alle forhold er den ubønhørlige straf, naturen sender over den, der forsømmer sit legeme og uhindret lader det forfalde. Men lige så sikkert er det, at der vil komme vækst og fremgang i alle dit livs forhold, om du dagligt gør din træningspligt mod dit legeme og din sjæl, som du nu er i færd med det. Holdt, vi går til den næste øvelse. Sæt dem ned på gulvet. Fødderne under en tung genstand. Samle fødderne, knæene let bøjede, hænderne på gulvet og rank ryggen. Læg dem så ned på ryggen, i det de ånder dybt ind. Læg dem helt ned og foretage en dyb indånding. Og rejs dem stadig med rank ryg og bøj kroppen frem i den dybest mulige udånding. Og fortsæt nu denne dobbeltbevægelse i nøje takt med de andre, de føler trang til. De tusinder, der føler sig slået ud og af mangel på kraft og udholdenhed, ofte må give op i livets kamp og sukker under træthed og selvopgivelse, skal af denne vej tage kampen op i tillid til, at de i sjæl og krop ejer ubegrænsede udviklingsmuligheder. Ved denne træning styrker de deres bugmuskler og deres fordøjelsesorganer, og derved deres udholdenhed og deres muskelkraft. Her må vi udføre den nogle få gange, men husk morgen og aften at udføre den 13 gange. Slut! Spring hen til væggen. Hæle, sæde, begge skuldre og nakken til væggen. Rank dem og rejs dem i deres fulde højde. Bøj kroppen til venstre side og før højre arm i en stor bue op over hovedet. Drej hovedet og se op på albuen. Stræk nu højre arm lige op og bøj kroppen over til højre side og før venstre arm i en stor bue op over hovedet. Drej hovedet og se nu op på venstre albu. Fortsæt nu alene denne dobbeltbevægelse, i det de ånder ind, når de bøjer kroppen til venstre side, og ånder ud, når de bøjer kroppen til højre side. Arbejd efter den devise, at hver bevægelse skal føres en millimeter længere ud, da det er den sidste millimeter, der giver den store virkning. Ikke lade mageligheden råde. Følgen af folks magelige livsførelse er, at de bliver kropsdovne. Denne vidtdrevne magelighed er en stor fare for helbredet. Usundhed og hæslighed ligger på lur bag lagheden. Tag da fat nu og bøj, stræk, vrid de sure væsker, der er oversat til lagheden, ud af muskelfiberne til friskhed og velvære. Hold, spring frem på gulvet til den næste øvelse. Skille fødderne, knæene strakte, rank dem, rejs dem. Bøj, dreje, vride kroppen til venstre side og se dem tilbage på et punkt lige bag dem. Hagen godt om over skulderen og ryggen rank. Drej så kroppen til højre side og se nu tilbage på det samme punkt og hagen om over skulderen. Rank dem og rejs dem af dem. Gentag nu denne dobbeltbevægelse i takt med deres åndedræt, i det de ånder ind, når de drejer til venstre side, og ånder ud, når de drejer til højre side. Fortsæt alene og find deres egen arbejdsmetode. De tusinder, der føler sig slået ud af mangel på kraft og udholdenhed, og som sukker under træthed og selvopgivelse, skal af denne vej tage kampen op i tillid til, at de i sjæl og krop ejer ubegrænsede udviklingsmuligheder. Gør det nu. Holdt, vi går til den næste øvelse. Skille fødderne, stræk armene frem og rank dem og rejs dem. Bøje ned i knæene uden at løfte hælene så langt ned som muligt. Stræk atter knæene og stå i deres fulde højde.
gentage denne knæbøjning og strækning, indtil de føler en behagelig varme og træthed i hofteled og lænderegionen, og øv dem med grundighed og bestemthed for øje en omhyggelig udførelse af de mindste enkelheder. Og husk, først når trætheden melder sig, begynder træningen. Til hverdag, når de arbejder selvstændigt, kan de udføre denne øvelse en 20-30 gange. Her er tiden jo begrænset. Og husk så at gennemføre træningen i det hele taget hver dag, i det man ejer kun det, man hver dag gør sig fortjent til. Slut.